The game? Åh, Maria Watson, enjoy jer. Kæft, mand. Der skal man til at se Jax give kok ud i cut. Åh. Oh. Jeg skal komme en lille update, er det ikke det? Fuck, den er cool, fylder brugt med den her. Det er lidt mærkeligt at spille, når man ikke har den her double time perk på. Hvad helvede? Det var jeg fucking ud. Easy clap. Hvorfor synes jeg ikke, det er så goofy normalt at lave med den her MP7 her? Jeg kan ikke ramme noget. Business går også rimelig hårdt, hvad det er for et våben. Men nu sidder jeg bare lige ved våben op lige... Så nej, jeg føler, nu giver mening. Det er Olivia. Du skal skyde dem. Jamen altså. Nej. En UAV. Som gav version af AK'en. Er det ikke AK-44 SU? Fandt det er for. Så altså, har jeg ikke fået min battle hardened kills. Det er ikke fordi, det er nogen exclusive. Det står der gerne, hvad jeg har gjort. Decoy out. Dejlig våben. Så længe det ikke er personligt, ja, det har det jo aldrig været jo. Jeg har da argumenteret for, at jeg aldrig har sagt et eller andet vildt stødende eller mobbende eller et eller andet. Det er der jo kæmpe forskel på. Chathoppers. Rame hypers. Det er altid, når jeg spiller, altid, når jeg spiller cut. Det er også fordi, jeg sidder spiller cut mega meget, men men det er altid, når jeg bare sidder og passer min egen workshop og bare sidder og chiller. Når der bare chat hopper os ind. Olivia, hun er et poopy head. You are poopy head. Fuck, den her resupply perk, der bare gør, jeg har uendelig fucking... decoys. Ej, hvorfor fanden var han der? Så skulle der være ghost. Jeg tror, QD grenades og ED er sådan tacticals. Noget flashes, der er sådan noget, der ikke dræber. Jeg har en kammerat, der havde været sammen med en pige engang, som lignede sådan en eller sådan en halvmåne i ansigtet. Og så så var det, han gav hende en citronmåne til nytår. Bare for troll, jeg ved ikke. Wow, fik jeg bare lige en mand i hovedet. Nå, men jeg skal ikke bruge den der battle hurten mere. Nå, det kan jeg ikke lide den der. Chills, what of us? Du må hente en savkønne, du er sammen med. Det er Olivia. Nå, kan man se på den der MP, hvor mange der er i nærheden? Hold op. Så på grund af den her daily challenge der, så er der sygt mange, der bruger grenade launchers. Hvorfor bliver han ikke tagget den her device? Confirm
kill. Reloading. Tag secure. Kill confirmed. Ej, sadens. Jeg får at vide, at man skal begynde at bruge den der date også der, fordi den den giver også våben XP. At man skal bruge decoys, og man skal bruge den spil King of Fame, og man skal bruge date også. Hvis man skal grind våben XP. Går det godt, Olivia? Ej, du fik kill. Okay, hun kan jo godt. Nej. Hvem helvede er Olivia? Olivia fra chatten af. Jeg når du ikke Asu. Mig? Ah, men hvad er det for nogle shotguns, folk lige rundt og bruger, der bare har totalt meget range? Vi glemmer, hvor vi husker talk. Det kan også være, du kan også bare tage den af, og så bare gøre sådan, man der skal mere lyd til, før den detekter noget. Jamen ham der med shotgun, han one-shotter mig selvfølgelig hver gang. Det er pisse fedt, det spil her. Sadens. Han tjekker sig OK igen. Ja, mit hoved, det virker så fint. Nogenlunde. Det er sådan, det plejer i hvert fald, jeg siger sådan. Der er ikke rigtig så mange på det andet hold lige nu. De er rage-skyttet på grund af Olivia, hun er så god. Yep. Fuck, de er virkelig også suttet, dem her. Nye tider med at slå smøg til, og til med at tabe slagsmålet med den. Ja. Vi skal have mere bass. Nej, vi skal have bang. Og man skulle lige på ansigtet. Ja, apropos højtaler, jeg skulle bestille to nye i dag. Lidt sjov timing, men ja. Altså, jeg forstår ikke den der device range. Der er, hvad fanden den skal betyde. Det giver jo ingen mening. På Marie-plakaten. Den er derovre. Det betyder mange ting, der er i... range, når du skal derovre. Jamen, det med ting, er det ikke også mennesker? Jo, snart max level med den. Er ikke det? Jo. Vi er lidt der eneste map i hele spillet, der er chat. No cap. Ej. Så man skal bare kaste en random nade herovre. Så der kills. Man kan bare lade Subway Surfers på de der biler. Der ser det med hver gang. Subway Surfers på de biler. Hello. Tror du flyttede til København? Nej. Sådan er det. Nej, det er fordi, jeg har fået et værelse i København, men jeg flytter ikke over permanent, jo, så jeg kommer til at være der nogle gange. Jeg skal over den her den 14. Med en veninde, hehe.
fucking map her, mand. Det er lort. Men inden Covium, det er rigtigt. Kan der ingen være flere veninder end Jax? Jeg kan sige, det er jo en kun ven, aware. Ej, det er da meget normalt, at der er mange veninder. Jeg er en god mand. Det er bare fordi, jeg er en menneskekender. Jeg kender mange mennesker. En kat på bordet, en kat på bordet. Der er også mange, der kender dig. Jamen, det er det. Jeg tror, hvis I sidder og tænker over det, så har jeg så også mange veninder. Altså, hvis der er nogen af der går i skole, så har jeg måske lige sådan 10-12 i hvert fald fra klassen af. Og... ikke den klasse, som Swool han ser, men altså... hvad? Hvorfor har de et fucking chopperfly? Hvad helvede, det er de ikke gjort så fortjent til den der. Jeg dør hele tiden til det der fly. Bare lad være med at være in range. Jeg flækker lige nu. Nu skal jeg med i fitness igen. Det er et godt spørgsmål. Jeg hanger nok bare på træning en dag. Det kan være, jeg løber her i ugen. Det der fucking fly, der er i pisse træls. Du spiller mod mig, Don Nico og Sivondi forleden. Du tildte over os, hvorfor? Fordi jeg fik tæsk. Jeg synes, det er fedt, man kan godt cancel reload med, den her, med det her våben, åbenbart. Hvorfor er det, han står og kigger dernede? Nå. Så der findes stream i aften. Ej da. Det er 60 kroner. Så er der to der. Hvor fanden kom de fra? Den der fucking UAV, den virker søst aldrig, mand. Det er da pisse irriterende. Tror man, man ved, hvor folk er. Det er så bare overhovedet ikke. Så lidt med en Britta, hver gang han raged, råbte han så fucking geezer. Hvor længe besøger lige det, hun tager hjemme i aften. Læs om du nu besked. Jaxi Boy tager vi 50 kroner. Eller Maxi Boy tager vi 50 kroner. Hvad så, Jaxi bliver 18 her inden længe. Hvad skal der reelt til for at lægge ind ham til DJ? Skal fylde en DM på Insta eller hvad? Uha, bro. Jeg kan ikke love, det bliver billigt eller noget som helst. Så det kommer lidt an på, hvad man arrangerer. Men og hvad arrangementet går ud på og sådan noget der. Altså, hvis det er en kæmpe fest, og man godt kan arrangere et eller andet sjovt, så kan der godt være klar på at hjælpe til eller andet, men det kommer sgu lidt an på mange ting.
Så men, men jo, fyr dig en DM, og så kom med en seriøs henvendelse. Beskriv, hvad der skal ske. Beskriv, hvorfor det kunne være sjovt for mig at tage med. Jeg synes, at jeg vil tage 100, bro. Det er sgu lige min hjerne, der lige lægger, fordi I sidder og gamer. Så ikke vinder det game her, så til dig. På lige, vi har 100 topfragger. Jeg synes godt, det er ikke Olivia, det er bare en af de mods med en peruk på, har set den komme. Ja, han er VIP, men hun er ikke mod. Fuck, der er bare kaos herude i midten, mand. Det er godt nok map til de der decoy ting der, fordi de lander sgu bare lidt over det hele. Altså, kan folk bare komme alle vej fra? Burde gerne gerne sådan spawn bagved. Okay. Åh, jeg fik lige en stand, der redde mig der. Okay, jeg spotter lige nu! Ej, shit, man. Jeg ved ikke, hvor folk er henne. Jeg løb bare rundt og knifede folk og slog folk i næsen med min MP7 og... Kæft, mand. Det er fandme god i dag. Folk er begyndt at blive lidt mere pis. Jeg kan sige, det fordi jeg spiller med dig, Olivia, så folk er lidt tis. Ja, det tror jeg. Måske faktisk. Jeg har 46 kills. Hvad har jeg? 5? Eller sådan noget? Jeg har 6. Ej. Det handler om at være med. Major lag. Tæt. Jeg er på 8 kills.